Hej og velkommen til den her video. I dag bliver det en dag startet ud med min part, Justin. Jeg kommer til at snakke mere om ham. På en lille voice over på vej derud. Ses. Jeg lovede jer jo at fortælle lidt om Justin. Justin er min nye part, og han er 1,24 høj og 7 år. Han er en virkelig fin gråskimmel valak. Han elsker spring og kan springe virkelig højt og elsker at lave tidsklasser. Han har ikke gået særlig meget dressur, derfor er det vi træner virkelig meget lige nu. Og han bliver bedre og bedre for hver ridetur. Inden den her video, der har jeg reddet på ham 2 gange, og han har klaret det virkelig fint. I kan se en video lige her af vores dressurundervisning i går, og en fra vores første ridetur, så der er der lidt forskel. Jeg glæder mig mega meget til at udvikle mig med ham, og han har taget det så fint at flytte herover. I dag er det præcis en uge siden, at han kom, og han har taget det så fint hele vejen. Han var også ude på Åks, der var min part Vip står, hvor vi fik undervisning, og der klarede han det også virkelig flot. Det var bare alt det, jeg havde at sige om ham, så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod ham. Så er jeg simpelthen kommet herud, og nu er jeg på vej ned og hente ham. Ned på hans fold. Yes. Lige hernede. Justin! Kom her! Der er han. Kom her! Hej, Musa! Hej! Ui! Hej, Jesse! Hej, Jesse! Så har vi lige taget på en lille tur rundt om folden. Det klarer mega godt. Det er anden gang vi gør det. Så han gør det meget godt. Så jeg er blevet færdig med at ride. Der kommer desværre ikke nogle videoer om mig, der rider, men yes. Så skal vi have gå ud til ponyerne, og så skal de bare ud. Så blev lille pony lukket på fold. Det kan du godt lide. Ja, du skal godt lide at komme på fold. Den var lidt tørstig, tror jeg. Skal vi ikke lige fjerne det der? Sådan der. Ja. Det. Ja, det var dygtig. Så skal jeg bare lige ind. Lægge det her på plads. Og så skal vi fikse hernede. Jeg er ekstremt tørstig. Yes. Tak fordi I så med i den her video. Husk at smide et kæmpe stort like og skrive en sød kommentar. Vi ses i min næste video.
Hej hej.